Det her, det er vores Santoku-kniv fra vores Rogue-serie. Og så spørger du nok, hvad er det for en kniv? Fordi Nakiri-kniven og Kokke-kniven, hvad er forskellen egentlig, når du står med den her? Man kan egentlig sige generelt set, at det er udformningen af bladet. Den her helt store spidskompetencer er, det er lidt en hybrid imellem de to andre. Det vil sige, at den er meget alsidig. Samtidig er den lidt fladere i bladet, så den er rigtig god til at hakke, ligesom Nakiri-kniven. Men derudover så kan den stadigvæk rulle lidt som en kokkekniv, så det er lidt en blanding mellem begge to. Vi har designet den her knivserie i samarbejde med professionelle kokke, fordi vi ved, at de professionelle kokke, de sætter rigtig stor pris på selvfølgelig at have en rigtig skarp og god kniv, men samtidig i et design, hvor skæftet af kniven ligesom går i et, og at du holder sikkert og stabil på kniven. Så det vil sige, at den ligger godt ergonomisk i din hånd, samtidig med at du arbejder rigtig sikkert i dit køkken, så du ikke kommer til at skære dig. Knivbladet på den her Santoku-kniv er lavet i 67 lag højkvalitet stål med en kerne VG10-stål i midten ved knivsæggen. Det betyder, at kniven den kan tage en rigtig skarp æg, fordi stålhårdheden den er rigtig høj. Den er helt op på 62 HRC ifølge Rockwell-skalaen. Det betyder så også, at udover at den kan blive rigtig skarp, så kan den holde sin skarphed i rigtig lang tid. Skæftet er lavet i mørkt, elegant palisandertræ, som ligesom er lakeret til sidst. Palisandertræ er et rigtig hårdt træ, så det vil sige, at det er ideelt til knive eller knivskæfter. Både fordi det ikke suger vand og ligesom udvider sig og trækker sig sammen hele tiden og derved går i stykker. Men derudover, så når det ikke suger vand og med den her lakerede overflade, så bliver de heller ikke lige så glatte som andre knive vil blive. Så du arbejder altid sikkert i dit køkken selv, når de bliver våde. Vi har valgt at placere vores logo på den her knivserie mellem selve knivbladet og skæftet. Vi synes nemlig, når du får en knivserie fra os, så skal man også kunne have den hængende derhjemme og ligesom lade det flotte, Damaskus design og Damaskus stål og det lækre minimalistiske skæfte, det skal kunne hænge frem og tale for sig selv.